tænkte jeg, når jeg havde lidt flætning i munden, og så tænkte jeg, når jeg tog munden, så ville jeg lave en blowout med mit hår. Undskyld, jeg havde fransk flætninger på i fredag, og så i dag er det søndag. Så jeg har haft det på. Oh my god. Altså, what? Det er helt sådan skillet af regneren her. Mig med krøller på, og så en lille pande. Wow. Hvorfor ligner jeg Moana? Ej, jeg ligner faktisk Moana. Skal vi skifte tøj? Oh my god. Jeg har en kjole, der er sådan lidt sådan Moana, så vi prøver den på. Jeg vil ikke skifte tøj, for jeg er sådan syg. Men faktisk det her, det kan sådan virke lidt som Moana. Okay, nej, det gør det ikke. Det er fordi, jeg tror for lang vægt. Ved du hvad, vi ræger det. Held og lykke med mig. Jeg ved allerede, det kommer til at være bomberklat. For det er det ikke første gang. Hvad er rigtigt hår? Hvad er det, der kommer til at ske? Hvad kommer det til at ske? Ingenting. Altså, selvfølgelig ingenting kommer til at ske, når man ræver sin hår. Altså, det er sådan ingenting. Right? Rigtigt? Oh my god. Au. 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 Når man ræver sit krøllet hår. Rest in peace til dit hår. Ej, jeg kunne lave krøllerhaler. Nej. Nej, jeg har ikke lyst til at lave krøllerhaler i dag. Oh my god. Jeg føler mig lidt rask i dag. Men det er bare sådan, jeg føler, det er som om, at jeg har kastet op ind i mig selv. Smag det. Oh my god. Jeg tror, jeg er nødt til at pause videoen, så tager det her på 2 timer. Okay, jeg er lige blevet færdig. Det tog ikke så lang tid, men ja. Sådan der ser ud. Dermed så cute ud. Hvad ser den anden? Ej. Det er sådan, ligner sådan, jeg har lavet sådan krøllet eller sådan noget. Wow. Ej, det her kan jeg godt lide. Altså, jeg tog nogle billeder, hvor jeg skal lave en video om, hvilken kan I lide mine rede hår, imens jeg har krøllet, eller mine ikke rede hår, imens jeg har krøllet. Altså, jeg har wavy. Så, ja. Yeah. Jeg tror, jeg har 2 af. Hvis I ved ikke, hvad det er, så ses det på TikTok eller Google eller sådan noget. Eller YouTube. Jeg ved ikke, hvor jeg kan se det på henne. Jeg vil recommende at Google, hvis I har det. Oh my god. Det kommer til at tage timer. Gud. Tænker jeg kan lave blowouts. Det kan jeg dog ikke. Oh my god. Your hair looks beautiful in the front. Din hår ser så pæn ud in the front. Der er bomber klar. Oh my god. I kommer til at gøre det anderledes.
fat i den her hår, for jeg tog noget af ulet herfra til hertil. Jeg ved ikke helt, hvis jeg forstår mig, for jeg kan ikke forstå mig selv. Jeg tænkte om det der Hamza. Altså det er en YouTuber, hashtag TikToker. Det er så fucking sjov videoer. Det er sådan Free Palestine, sådan Oma TV. Og så har jeg set den her video, hvor han kan ikke gå tilbage, hvor han boede. Fordi han got the place, men hvis han skulle besøge dig, så kunne han ikke, ellers være han død derovre, fordi, altså, jeg ved allerede hvorfor. Bro, alle israeler hader ham. Oh my god. Skal vi glemme min hair routine? Jeg har ikke lavet det i lang tid, for jeg havde altså det her gulv, så vi laver bare min hair routine. Først, hairperfume. Jeg ved ikke hvorfor, jeg plejer at lægge det til sidst, men i dag har jeg bare lyst til at lægge det først. Så lægger vi noget hair oil. Oh my god. Jeg håber, det her kommer til at se godt ud, mens jeg har krøllet hår. Allerede blevet bedre, når jeg har lagt olie. Altså, jeg ved ikke, hvad det her olie er, men det er til hår, ved jeg en fact. Hvis jeg har sådan krøllet hår. Hvis jeg havde faktisk krøllet hår, og så havde jeg sådan lidt kort hår, og så lagde jeg sådan olie på, og så havde jeg lidt tyndere hår, men mit hår er tykt nu. Så ja. Oh my god, jeg gjorde sådan her. Se hvor nemt det var. For satans skyld. Du, hvad sagde jeg? Altså jeg er muslim. Hvor sagde jeg? Hvad vil jeg ikke sige? Okay, han ringer. Afvis. Jeg vil ikke tale med nogen i dag. Det var nogen, der ringede til mig. Det er ikke mine venner. Det er bare... Det rager ikke. Oh my god. Look at this. Okay, mine brødre skal... Altså... De skal svare af, så hvis... Jeg fandt til, at min mor er ikke hjemme. Vi er ældre nok til at passe på os selv. Så min storebror, han er 13 år gammel. Ja! Jeg kommer! Jeg kommer! Jeg ved ikke helt, skal jeg lave en slitbag i dag? Lad mig lige have mine ting til mine slipbags. Okay. Nu laver vi en quick slipbag. Jeg glemte min elastik. Lad os se hurtigt, hvor hurtigt jeg kan tage min elastik. Jeg købte ekstra elastikker fra Shein. Og min pakke kommer. Se, der er den her. Det jeg har købt. Oh my god, det er lige meget. Men ja. Så vi lægger det i en very cutesy hestehal. I just did a slip bag. Now we're gonna curl these. Somebody just sent me a snap and I really don't want to check. But we're just gonna check.